drenge. Jeg skal prutte. Lars, er du seriøs lige nu? Det mener du ikke, det der. Drenge, jeg skal virkelig. Lars, du gør det ikke. Jeg skyder. Jeg gør det ikke. Lars, bare prøv at holde den inde. Please. Men drenge, det er altså virkelig slemt den her gang. Men Lars, kan du ikke huske sidste gang? Lars, jeg sværger. Vi er ikke venner mere, hvis du gør det. Ja, Lars, jeg vil ikke gøre det! Hvem fanden er du? Drenge, det kommer nu! Vi skrider! Et små barn, de bruger den der for egen plads. Drenge, skal vi ikke få spændt noget fodbold? Jo, lad os. Jeg tænker, det er mig imod jer. Nej. Jeg skulle da meget bedre. Så du ikke, jeg flækkede dig i FIFA i går. Fair nok. Ja. Jeg skal lige have en tisse. Ja, okay. Kan du ikke snart, den kommer der? Jeg håber, jeg er ret nok. Altså. Den player der. Jeg vil have en lille blomme. Jeg har en flamingo, der kan sige miau. Miau. Jeg har en hat, der kan stå på hænder. Jeg er så gammel. Rolig. Hvis vi dør, dør vi i fællesskab.